skal bare sige til dig, at du er klar. Ja, det skal jeg gøre. Er der noget galt? Nej, det er der ikke. Jeg er bare så nervøs. Er du nervøs? Ja, det er jeg. Hvorfor er du nervøs? Det ved jeg ikke. Hvorfor ved du ikke det? Det er nok fordi, det er første gang. Er det første gang? Ja, det er det. Er du så sikker på, at du er klar? Ja, jeg er klar. Det skulle jeg mene. Men hvorfor skulle du mene det? Det er fordi, jeg har øvet længe på optagelsesprøver. Har du øvet længe på optagelsesprøver? Ja, det har jeg. Hvor længe har du gjort det? Det har jeg gjort i 35 år. I 35 år? Ja, jeg startede på teaterskolen i 1978 og kom ud her sidste sommer. Kom du ud her sidste sommer? Ja, det gjorde jeg. Jamen, så burde du jo være klar. Jamen, jeg er klar. Jamen, det er i orden. Klar? Værsgo. Jeg tror ikke rigtig, jeg er klar. Jeg kommer igen næste år. Undskyld.